Jeg står med Simba nu, og så står jeg med 1, 2, 3, 4, 5 hunde nede i den anden ende her. Og vi er på mellem 5 og 10 meters afstand. Det, der er vigtigt nu, det er, at Simba får lov at scanne. Simba får lov lige at se, der er 3 meter derhen nu. Så siger jeg til mine hunde, at de lige skal blive stående. Det ved jeg godt, at I kan ikke, I skal blive stå. At I kan ikke trække hunden op af hatten, sådan ligesom jeg kan, med hensyn til, at man lige har nogle løse hunden, der ikke går hen. Nej, det er rigtigt. Det kan du ikke. Stå. Og nu står de med en meters afstand. Og han får simpelthen, fordi at der han står og slapper af, Ishi får. Sådan. Ishi får på navnet, smiller blive. Hånd, jeg smiller. Ishi. Og så får Simba. Simba på Simba. Det, der er vigtigt, det er, at man lige tager sin plads, og han lige får lov at se, hvad er det, der foregår. De to andre, de venter herhenne. Så der er kun 3 lige nu, han står og arbejder med. Men nu kigger han jo på de to andre og siger, hvad foregår der dernede? Og det er jo gode tegn. Og der skal I kigge på jeres hund. Han kigger ikke engang på de 3, der er her. Nej, han kigger på de 2, der er derovre. Fordi dem har han jo ikke hils på endnu. Han har heller ikke hilset på de her. Men snusemæssigt, så er de simpelthen for langt væk. Men jeg giver ham for det, og så siger jeg til ham, fordi jeg kan mærke på ham, at det er, at han er rolig og nede, så tager jeg ham lige så stille og roligt. Jeg tætter gang i de andre. Ishi, Honey og Smiller. Så er det kaldt dem alle sammen. Ibi. Ibi kommer med. Og så siger jeg, kom plads. Det vil sige, jeg beder ham egentlig bare om noget, han kan. Altså, gå plads. Det er jo en af de 6 øvelser. Og det er det, jeg beder ham om nu. Og han kigger selvfølgelig. Nej, hvor han kigger. Her skal han. Hun holder sig lidt på afstand, fordi hun synes ikke rigtigt, at man sådan helt 100% kan stole på ham. Men den energi, han har, og han har stadigvæk høj energi. Og det kan hun bare mærke, når jeg siger det. Så er det Vilma, der er her, den røde og hvide. Det er hende, der kan mærke det. Så hun siger, ah, men hun er heller ikke så erfaren. Hun er den yngste af de her 5 hunde, der er her. Så hun er faktisk kun et år og 4 måneder. Så hun er ikke så gammel. Så hun har kun 16 måneder, ikke? Det vil sige ikke engang halvanden. Så hun har ikke erfaring endnu, hun er i lære omkring det her, og har selvfølgelig ikke den samme, så derfor holder hun sig lidt væk. Det er fint. Nu får alle, så han vil også gerne, jeg klikker ham, han vil jo gerne ned og have de der, nej skat, det skal du ikke. Hvis du skal have nogen, så kan du få dem af mig. Han sætter sig selv, tak for det. Værsgo. Og det hun lige gjorde der, det hun gør nu, det er, at hun går hen til den store chef, Ishi, som jo egentlig er en stor chef, og siger, hey, vi er jo gode venner og alle de her ting, ikke? Og du har styr på det, ikke? Så se, der var, kan I se der? Fordi jeg bare kastede. Og så fandt jeg nu af, nå, jeg skal lige være der. Prøv at se, jeg holder ham. Jeg holder ham lige så stille og roligt. Og jeg smider lige hende der lidt væk. Jeg skal der. Fordi jeg der, hun er lærling. Kom plads. Vi går ned i den anden ende. Eller herude på træningsbanen. Nu stoppede jeg jo bare på vejen. Og det her handler jo ikke om at gå langt. Det her, det handler om, at det er, at lige nu, så prøver han at trække nogle ting op af hatten, som han har, som han kender, som han har gjort før. Altså, kig på mig. Bare lige gå ved siden af og være der. Hans åndedræt er for højt, altså, eller for dybt. Død. Jeg kan mærke, at det er, at han er stresset, ikke? Og det er, fordi han ikke kender. Så nu kommer han tæt på, ikke? Får han lov at snuse til hende der. Så han viser med halen, at han ikke har nogen dårlige intentioner. Sådan her. Det giver jo også hende en liten følelse. Og det gør han, fordi når han med halen gør sådan der, langsomt, altså sådan her, svejer den langsomt. Og under sin egen ryg, så siger han, jeg er ikke 100% sikker, halen er nede. Men jeg vil gerne, at jeg ikke har nogen dårlige intentioner. Og det er det, det betyder, når halen vifter hernede i den der bare stille og roligt. Ikke? Ikke hurtigt, men stille og roligt. Altså en hurtig hale sådan her, du ved, sådan der. Jeg bider dig om 3 sekunder. Eller 2. Og hele tiden så har han jo faktisk fokus på den hund, der ikke er her. Nu er der 4 her. Hvis jeg går derovre, kan I se. Ikke? Så han har hele tiden fokus på den, der ikke er der. Og det er også fint nok. Bare han
bare han, det er jo, prøv at huske, han er jo i fase 1 nu, forstået på den måde. Snuser, han er der, han går væk, det er fint, det er godt. Han er i fase 1 i den her øvelse, som ikke er øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6, men fase 1 er jo bare i indlæringen. Han får lov at snuse, han får lov at være der. Han kommer op til mig igen, prøver at snuse lidt, får en godbid. Han skal altså bare stå i øvelse 1 lige nu. Men han er, jeg vil ikke sige stresset, det er han ikke nu, det var han før. For jeg kan høre på den her, den er allerede kommet ned, og jeg ved ikke, om der er gået 5 minutter. Det er der nok. Det kan I jo se på tiden. De her stoler så meget på det, jeg gør, og som jeg sagde til jer tidligere, jeg ved godt, du kan ikke trække 4-5 hunde op på den her måde, men det er altså måden. Forestil jer nu, der står 4 hunde her, en femte derovre, og der så også er et menneske i den anden ende. Så kan man altså gøre det på nøjagtig samme måde, hvordan man egentlig skal gøre det her. Så er der bare et menneske også. Andet er det jo ikke. Der er ikke nogen stor forskel på det. Jeg fjernstyrer dem bare lige lidt med uden, at der er en menneske i den anden ende. Ikke? Og det, jeg gerne vil have, det er, at han søger hen til mig. Altså, jeg vil gerne have, at han søger mig. Nå, jeg kan lige kigge på dig her. Det er godt, skat, sådan der. Fordi så får jeg ham hen i den der. Fra etteren til toeren, ikke? Og han kan høre knas derovre, fordi han kan stadig se Isi, der er på 15 meters afstand derovre. Det er enormt, der var heller ikke noget med hende. Nej, det er der ikke, skat. Det er godt. Jeg siger jo god for de her. Jeg siger jo god for de 5 hunde, der er her. Og det vil sige, Simba og jeg er jo gode venner. Og nu viser jeg ham også, at prøv at høre, det her det er også mine gode venner. Og dem siger jeg god for. Og når jeg siger god for en god ven, så er det bare sådan, at jeg siger, nå okay, hvis du siger god for dem, så er det okay, så kan det ikke være så galt. Jeg skal lige lære dem at kende, men det kan ikke være så slemt. Hva? Sådan det her. Og sådan er det jo også med dig og mig ude i virkeligheden. Det er jo, at når vi introducerer hinanden, for prøv at se, hun går hen, og slikker ham her, skal jeg sige, slikker ham her, for ligesom at fortælle om, han er faktisk yngre end hende, for han er kun lige et år. Men hun siger, at det er, jeg vil gerne være gode venner med dig, og jeg har ingen dårlige intentioner. Det er det, man gør. Fordi hun kunne se, at han havde problemer med hende, og den attitude. Så hun viser bare med det samme, det der. Ligesom når de kommer og mødes og alt det her, så gør de sådan. Det er derfor, hunden de faktisk hopper op af os og slikker os op i mundvejen. Det er faktisk af den årsag. Nu kan vi gå ind her. Kan se? Nu løb de små, så vil han gerne løbe med. Og det gjorde de, fordi de kan høre, det larmer, fordi han står og skraver på et eller andet. Så går de i gang derovre med nogle mus eller et eller andet. Men jeg går lige herhen og arbejder videre, kalder lige hundene ud. Kom, Anni, Smilla, Ibi, Søger. Og du skal bare være hos mig, skal jeg. Kom. Der kan I godt se, at hun er ikke lige så erfaren. Kan I se det? Så det vi bare gør, det er, at det her det er måden simpelthen at mødes. Og den næste video, vi laver, det er, at vi skal faktisk til at gå tur sammen. Fordi når man gør det, så betyder det også, at vi er venner, og vi kan begynde at gå med andre hunde og ignorere dem. Det handler jo om, at det er, at du kan ikke møde alle de hunde, du møder på vejen. Altså sådan, gå forbi, og så skal du stoppe og snuse til alle hunde. Sådan fungerer verden jo ikke. Jeg beder mig egentlig lige om at sætte. Nu kigger han på det der. Men inden jeg beder ham om at sætte, så går jeg lige væk fra ham. Så skal I se, hvad der sker. Hvordan det er. Enten gør han det selv, eller så kommer han hen til dig. Det er det, de gør, hunden. Og det er helt okay, at han bare sidder der og egentlig bare scanner og ser, hvad verden er. Men bare det her, det skal I bruge tid på. Det skal I gøre mange gange. Sådan så det er, at man kan komme... Altså, så han bliver rolig med det, fordi han er jo helt klart den i klassen, som overhovedet ikke ved, hvad det her det går ud på. Så det er bare det. Så det her, det gør vi mange gange. Det er der rigtig mange gange, skal I gøre det her sammen med nogle gode venner. Så god træning til jer. Så arbejder jeg videre med ham.